Kan du lige komme op med dig? Ja. Nej, nej, nej. Okay. Op i kassen, Nora. Sorry. Jamen, jeg skal nok få hende op. Åh, fjolletis. Selv kom derop. Ja. Det er ikke endnu. Godt nu. Au. Nora op, Nora op, Nora op, Nora op. Du har altså en valp her. Nej, du skal ikke lægge dig på den anden. Oh, det er også svært med en på begge sider. Så, nu er jeg på hver side. Jeg er på samme side. Så, kan du godt lægge dig, Nora.